Hvad skal jeg? Hej alle sammen. Jeg har lige fået fri fra skole. Pisse fedt. Og klokken den er ikke mere end sådan 12:15, fordi det er fredag, og vi er tidlig fri. Yay. Yay. Og nu skal jeg til frisøren, fordi mit hår det er blevet psyko langt og mega slidt. Jeg får frisør og skole, og ja, mit hår det er blevet mega kort, men jeg synes faktisk, det er meget pænt. Eller, det er jo ikke blevet vildt kort vel, men det er blevet ret kort i forhold til, hvad det var, sådan, inden jeg blev klippet. Men ja, jeg står nede i stallen, som I kan se, og klokken den er 2:20, så jeg skal bare lige til at lukke dem ind. Og min mor hun har haft fri for arbejde i dag, så hun har allerede ordnet stallen, og deres bokse er blevet rengjorte, og de har fået frap og vand og mad. Yay. Bi. No, sweetie nede baby. No. Det er mega godt vejr i dag. Stadig bare pisse koldt. No. No, Tille. No, det er lidt sød. No, ja. Yeah. Ja, yeah, det skal ind. Rigtigt. Nu er de kommet ind, og Stina has arrived. Vi drikker kakao. Jeg skal have noget flødeskum. Og Sille spiser flødeskum. Mm-hmm. Ja, og Sille spiser flødeskum. Og nu skal jeg have noget flødeskum i. Til at ramme. Delicious. Er det godt, Sille? Ja. Vi spiller trivia. Rolig, Filuka. Og jeg fører. Det er ikke sjovt. Hvor mange bøger er der i bogserien af Stig Larsson om hackeren? Jeg har ingen idé. 3. Det var et dårligt gæt, Stine. Okay. Nu har vi ligesom gjort os klar. Jeg mangler bare lige at få en anden trøje på, fordi jeg kan ligesom ikke sådan gå ud med ridetrøje, vel? Fordi jeg vil sige nemlig Bulls nu, hvilket er min yndlings sådan restaurant. Og jeg elsker det specielt meget, fordi at man ved sådan, at dyrene har haft det godt og sådan noget. Hvilket er sådan meget vigtigt, synes jeg i hvert fald også. Jeg går meget op i sådan økologi, sådan med mælk og sådan noget. Gør du ikke det? Jo, ja. Men det er bare sådan mælk økologisk, eller så. Nej, ja. Så gider jeg ikke drikke det. Lige præcis. Så nu er vi sådan ind og have noget mega lækkert mad, så bare lige have noget tøj. Yay! Hvad står der? B-rips. Åh, dem der, de smager så sygt godt. X-Factor, efter vi kom hjem fra Bull, og jeg er i gang med at lave te til Stine og mig. Ved du, hvor er det, hvor hun er henne? Stine, hvor er du henne? Her. Hvor er her? Hvad? Hvor? Nå. Jeg laver te, og så skal vi i seng. Fordi klokken den er 11 eller sådan noget. Hvor er du 11? Og vi skal til Tyskland tidligt i morgen. Moving like the speed of sound. Feet can't keep on the ground.